Hej hej og velkommen til. Det er ikke en hemmelighed, jeg elsker bananer, men jeg maler ikke bananer. Jeg maler med bananer. Det er et fantastisk instrument. Og den er så vidunderlig at holde ved. Og så får man også frokost samtidig med, hvis man er sulten. Det her er altså en type 5, skala 4, fra Plantaggio i Nordbrasilien. Fantastisk banan. Meget sød i smagen. Giver en følelse af slik. Vingummi-agtig. Hvor er det bare herligt. Og når så man synes, man er færdig med at male for denne gang, så kan man jo lige klikke den op her i den rigtige ende for øvrigt. Sådan der. Så er det den fineste banan. Tager lige toppen af det. Og så skal man ikke glemme the topping. Se, det er meget vigtigt. Og i dag skal vi have sød sinep. Sød fransk sinep. Ja, det er bare vidunderligt. Det er godt. Sød fransk sinep. Prøv det. Hjem og køb banan. Vand på. Mær lidt. Sulten. Spis. Muff. Vi ses.